Hej folkens, jeg vil hermed nu vise jer, hvordan det er, man laver en ninja-maske. Ja, det bliver ikke så svært. Nej, kig godt med her. Jeg tager min t-shirt, stikker hovedet igennem t-shirten. Og så tager jeg de her kortærmer af t-shirten, binder dem sammen til en knude her om bagved. Ja. Og det samme gør jeg med det her. Med det her. Binder det sammen til en knude her om bagved. Det er sådan, man laver en ninja-maske. Ja, så svært er det ikke. Så nu er jeg en ninja. Nu er jeg nemlig en ninja.